Professionsidealet er et udtryk for nogle grundlæggende fælles holdninger til det at være lærer. Med dem i hånden er vi som lærere bedre rustet til at diskutere forventninger og opgaver med kollegaer, forældre og offentligheden. Professionsidealet blev grundlagt ved Danmarks Lærerforenings kongres i 2002 med bred medlemsdebat. Vi finder det vigtigt, at der er en klar og tydelig målsætning for undervisningen. Mål kan opfattes på mange måder, og det er vigtigt, at vi har et mål for os selv som lærere og mål for eleverne, så vi har noget at sigte efter. Også i den nye skolereform tydeliggøres den store betydning af de klare mål. Man skelner mellem undervisningsmål og læringsmål. Undervisningsmål vedrører det, samtlige elever skal lære. Disse er nedskrevet i fællesmål og beskriver den overordnede hensigt med undervisning. Målene er generelle, overordnede og et redskab for læreren. Læringsmål er derimod lærerens konkretisering af målet for, hvad den enkelte elev skal lære på et område. Som lærere må vi være engagerede og indøve eleverne i dansk demokratisk livsførelse. Vi må dyrke elevernes forskellighed og efterstræbe, at elevernes indbyrdes forhold bygger på ligeværd og gensidig respekt. For at undervisningen ikke bliver triviel og ensartet, finder vi det vigtigt hele tiden at udvikle undervisningen. Undervisningen skal være spændende og aktiv, og vi må som kommende lærere tænke nyt og ikke binde os an på rutiner. Aktivitet og anderledeshed må være i fokus. Elevernes bagland er utrolig vigtigt for deres skolelæring. Vi skal som kommende lærere tilbyde forældrene et forpligtende og fortroligt samarbejde. Et samarbejde, som skal sikre den enkelte elevs udvikling i en positiv retning gennem hele skoletiden. Grundlæggende finder vi det vigtigt, at der er en gensidig respekt lærer og elev imellem. Læreren må tage eleverne med ind i undervisningen og inkludere dem i undervisningen i de vigtige beslutningsprocesser. Vi må udnytte elevernes potentiale, så de bliver medbestemmende og aktive aktører. Innovation, kreativitet og entreprenørskab kommer stadig mere og mere i fokus. Også i den nye skolereform prioriteres det. Målet er, at eleverne bliver i stand til at forstå og omsætte idéer og viden til produkter, som kan få en værdi for dem selv eller andre. Ligeledes handler det om at opnå kompetencer til at iværksætte og samarbejde. For at inkorporere innovation, kreativitet og entreprenørskab kan KIE-modellen anvendes. KIE-modellen inddeler arbejdet med kreativ idégenerering og realisering i 3 læringsrum. Det kreative, innovative og entreprenørielle. Det første læringsrum er det kreative. Her handler det om at skabe idéer, så mange som overhovedet muligt. Man skal ikke forholde sig kritisk til egne eller andres idéer. Alle er lige gode og har brugbare kvaliteter. Det handler om at være åben i tilstand og byde idéerne velkommen. Det andet læringsrum er det innovative. Pointen med dette læringsrum er at udvælge, prioritere og systematisere idéerne, således man finder ud af, hvilke der er værd at arbejde videre med. I det tredje og sidste læringsrum, det entreprenante, må idéerne realiseres og konkretiseres til et produkt, som bliver udviklet i de foregående rum. Man præsenterer produktet, gennemfører planen og lader slutligt projektet møde virkeligheden. Hvis man som lærer vælger at bruge KIE-modellen i en undervisningssituation, er det vigtigt, at læreren understreger og sikrer, at eleverne følger hvert rums spilleregler. Overordnet handler det om for læreren at vejlede og støtte over for eleverne i arbejdsprocessen samt motivere og engagere hele processen igennem. Elevernes rolle i innovativ læring er forskelligartet i forhold til hvilket læringsrum de befinder sig i. Eleverne må være legesyge og impulsive i det kreative rum. I det innovative rum skal de være analytiske, systematiske og grundige i deres arbejde. Slutligt handler det om for eleverne at være produktive. Der er stigende krav til det tværprofessionelle samarbejde mellem lærere og pædagoger i forbindelse med den nye skolereform.
Pædagoger og lærere har forskellige roller og opgaver, og det handler således om at drage nytte af hinanden både fagligt og erfaringsmæssigt. Vi må ikke overtage hinandens jobfunktioner, men i stedet samarbejde indbyrdes og koordinere vores indsats for at skabe bedst mulige vilkår for børnenes samlede udvikling. Det tværprofessionelle arbejde kan fx opstå i forbindelse med undervisningsdifferentiering og elevdifferentiering. På baggrund af pædagogens særlige kendskab til elevens forudsætninger er det muligt at videreføre disse og dermed kunne gøre undervisningen differentieret. Således får læreren bedre mulighed for at planlægge en undervisning, som tilgodeser hver enkelt elev. Samarbejdet mellem pædagoger og lærere skal sikre, at alle børn trives. Dette er et fælles indsatsområde. Billedligt talt er det lærerens funktion at være brandslukker, hvorimod pædagogen må være præventiv og forebyggende i arbejdet med elevernes trivsel. Også i den nye skolereform spiller trivselsaspektet en stor rolle, hvor der står, at alle elever skal blive så dygtige som de kan, og at de kan trives. Der kan også opstå et tværprofessionelt samarbejde vedrørende området leg, læring og bevægelse. Vi forestiller os, at pædagogerne har en bredere viden omkring motorik, leg og bevægelse, som med fordel kan inddrages og omsættes til faglig sammenhæng. Lærere og pædagoger kan i samarbejde få et mere udbytterigt evalueringsresultat, da vi som lærere og pædagoger har forskellige iagttagmønstre. Vil dette medvirke, at vi både får en bredere og dybere forståelse af hver enkelt elev og dens udvikling. Hvor mange fra Enhedslistens folketingsgruppe skal der til at skifte ind på? 2. En til at ringe efter en aktivist, og en til at skrive en pressemeddelelse, hvori der lægges dyb afstand fra handlingen.